Så er vi klar til næste trækning. Og Pil, du må gerne tage et nummer mere. Ja. Ja, tag lige et nummer derinde. Det gør du lige. Og se her. Hvad står der her? Der står nummer 2. Kan du se, der står nummer 2 her? Nummer 2. Det er det. Det er nemlig rigtigt. Se, det ligger lige her ved siden af. Og det er jo meget nemt for os her. Nu så går vi hen på administratorlisten, og så kan vi se, nummer 2, det er Hans Sigurd Frølund Løgkager. Hans Sigurd Frølund Løgkager, du har vundet den anden plads på vores fantastiske havkjart intro dag. Men Hans Sigurd Frølund Løgkager, du får selvfølgelig lige beskeden fra os af på mailen, hvornår og hvordan det vil. Så tillykke til jer to, og vi ses jo senere.